mega øjle på hurtigt. Tja, far er åbenbart ikke alt. Nej, og det ser ud til, at det også er for meget for natten, Ninja. Ah, hvorfor er rettet varmt? Hvad sker der her? Ah! Wow, ikke tøjlelivet. Vi dapper. Der suser de tilbage til Susania. Men hvor kører bussen hen? Super uløgne. Bussen, den er på vej imod skolen. Ah, jeg kan ikke stoppe. Vi er nødt til at stanse den. Kom med. Vi er nødt til at hjælpe. Mikkeøjle, jeg er ked af, at jeg presser dig til at blive noget, du ikke er. Men måske kan dine andre kræfter hjælpe nu. Hvad siger du? Bebe? Juhu! Ja! Yeah! Det er tid til at hæve! Se! Der kommer han! Ja, se, du er super til at klatre! Og spring så! Ja! Super øjlekræ! Hæ? Super gecko muskler! Sådan, gecko! Wow! Den er næsten klar! Brug din utrolig øjlestyrke! Jeg er da også ligeglad med jeres fjollede susefart. Behold jeres bus. Du klarede det. Verdens bedste pyjamasrytter. Ja, de er nu alle ret seje. Sandt. Så længe vi elsker dem præcis som de er. Nu skal vi bare have anbragt de her krystaller i hovedkvarteret og få bussen tilbage til skolen. Vi er på sagen. Mikkel skubber den derhen, men på sin måde. Stille og roligt. Pyjamasættet, vi klarer sagen. To i natten og redde dagen. Abonner for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.